Det her, det er ikke en hævn. Det er en redningsplan. For os alle fire, så vi ikke bliver uvenner. Sabine? Jeg forstår dig godt. Det er det værste af det hele. Adam. Jeg har været røvsyg. Det var synd, det hele skulle nå så langt ud, før jeg overhovedet fattede det her. Sabine, alting, det kan jeg godt love dig. Alting, det bliver anderledes fra nu af. Og Sander, du har jo også altid sagt, at jeg skal tage noget mere initiativ, ikke? At jeg skal handle. Ligesom dig. Du er så sjov, ikke? Og du er så charmerende, du. For dig, der har sex og kærlighed overhovedet ikke noget med hinanden at gøre. Det her, det er bare et eventyr for dig. Inderst inde, der elsker du Veronica. Men du kan simpelthen ikke lade være. Sådan har du altid været. Jeg kender dig jo, ikke? Du er min bror. Så. Det her, det har virkelig givet mig et seriøst spark i røven. Det kan jeg godt love jer. Fra i aften er der ingen, der nogensinde skal savne initiativ fra min side. Eller vores side. Og endelig så vil jeg godt spørge... Adam, kan vi ikke tale om det her alene? Nej, det kan vi ikke. Vi vil ordne det her med det samme. Vi vil få balance i tingene. Men jeg bliver nødt til at spørge om en ting først. Elsker I hinanden? Nej, selvfølgelig gør vi ikke det. Hvad fanden laver I? Vi er på vej ind i soveværelset og... Ja. Adam! Adam, stopper du! Alexander, slip ham! Hvis du vil have den mindste chance for at få mig tilbage, så sætter du dig ned lige nu. Og venter. Røvhul. Så kan I jo spise lidt dessert imens. Veronica, jeg synes, at du er en virkelig dejlig kvinde, okay? Jeg havde bare ikke tænkt mig, at vi skulle gøre det her i virkeligheden. Hvad? Det sagde du da ikke noget om. Vil du ikke have hævn? Nej, det er, men jeg tror, at vi er ligesom dem, ikke? Det er meningen, de skal tro, der er balance i tingene. Jeg kan ikke undvære Sabine. Du får dem da ikke til at tro, at vi er sådan sammen, hvis vi ikke er det. Jo, det gør jeg. Aha. Hvordan? Kan du godt tage det på igen? Adam, det... slap nu af. Er det ikke bare fordi, du ikke tør? Thank you.
ikke for... Jeg ramte noget. Nej. Ramte panden. Hej. Kom nu, du har jo selv startet det. Lad os se, hvor sjovt det er. Så vil jo ligesom den. Ja, måske. Jeg vidste hele tiden det med Sander, at han er utro. Sådan noget kan man bare mærke. Tak, som hedder kører. I skylder om 400 kroner. Er I klar over det? Hvad sker der her? Hallo? Adam! Nu har du sådan der! Lad så op! Nå, men tak for mad. Veronica! Veronica, vent! Hey, stop! Er du stadig ude? Ja, ved du hvad, jeg gider køre med jer længere. Hey, Veronica! Hør nu bare! Vent! Nej! Veronica, åbne nu døren. Kør! Nej! Stop! Bare kør. Juan. Er der så balance i tingene nu? Jeg vidste ikke, at du kunne gøre sådan noget. Det kan jeg altså. Ja, åbenbart. Lige pludselig så kan du alt, hva'? Mm, ja. Men Adam, hvorfor kunne du ikke bare have sagt noget om alt det her før? Hvorfor fanden skulle du køre så langt ud? Jeg har jo savnet dig, mand. Du sidder fandme altid foran den skide computer. Prøv at se, hvad jeg har råd! Du siger altså, det er min skyld, det her?